Claus Møller er en rytter, som man godt kan have stor tillid til, fordi han har en professionel indstilling til tingene. Han er flyttet til Spanien, har selv opsøgt mulighederne i tro på sit talent, og det har han fået meget udbytte af. Nu er han der. Nu er han etableret. Nu er han en efterspurgt mand, som har gjort sig bemærket. Han har haft en helt rigtig indstilling. Jeg kørte et meget, meget fornuftigt Spanien rundt, hvor han mange gange, de fleste dage, sad med fremme, kørte diskret, men prøvede sig selv af i forhold til de store, og kunne være meget tilfreds med indsatsen. Og med det lyse hår midt i billedet, den anden slider, Brian Holm, der glæder sig til at få Peter Meinert og Bjarne Riis på Telekom-mandskabet næste sæson. Og også han har jo en meget bekendt, nemlig Eddie Merckx. Fruerne kommer sammen, og det har jo så givet nært bekendtskab. Jamen, det er også, der er heller ingen tvivl om, at det betyder virkelig meget, både for Bjarne Riis og altså også gensidigt, at de er flere danske ryttere, så de ikke bliver helt kvalt af, skal man sige, tyskernes indbyrdes mentalitet på holdet. Det er vigtigt med en dansk klan på det hold. Det er noget, som Bjarne Riis vil værdsætte og få brug for. Og så er der defekt. Men også Brian Holm har specielt været træt af. Og vi så det, hvor vi rænkte, der er defekt. Men han har også været træt af, specielt i forårsmånederne, træningsmånederne, hvor de er meget alene, rytterne, eller meget sammen, altså holdene er alene. For eksempel på Mallorca, hvor Telekom tager hen i nogle uger og træner benhårdt efter Godefroth, den dygtige sportsdirektørs advisering. Ja, der er han så alene på hoteller med gamle tyske pensionister, der tager ned og er dernede i længere tid, og så får at holde billige værelser der på de hoteller, og så er det bare træning og tale tysk. Det hele er tysk, siger han. Så det bliver rart at få fornyelse med danske venner der. Og ryttere, der mere eller mindre har opgivet ævret. Indurain tilbage på plads. Arbejder hele tiden med sin cykel. Indurain. Ja, nu er det nu pladsen. Men det er som om Indurain og Rolf Sørensen, de konkurrerer på koldblodighed med at sidde bagerst i feltet og vise det store overblik. Være ubekymret. Ensuite à 4 minutes 06, Yvon Le Danois France, ensemble avec Richard Virac, 4 minutes 27 de retard pour Breukink, Hollande. Le Danois har været nede og hente Virac, de hænger lidt sammen med Breukink. Également à 4 minutes 27 et à 4:46, les deux Américains Hedge et Bowen, l'Allemand Fleischer à 4:56. Og her en kolumbianer, der er sat Lozano. De har i forvejen Efrain Rico hængende 10 minutter efter feltet. Men det var vel også mere i amatørernes verdensmesterskab, end jeg forventede kolumbianerne, vi slog til. Og de sad jo faktisk i en meget, meget flot slutscene med 3 mand fremme. Ja, og lød bortspil alle triumferne.
Alle trumferne. Ja, monstertrumferne. At de lod sig virkelig snyde, og det sidste, at Bercera også lod sig besejre i spurtopgør om tredjepladsen af en mand fra Ecuador, fra nabolandet. Det tror jeg var en ydmygelse, som de ikke brød så meget om. Ja, her er dierne brudt sammen for hollænderne. 3 mand på vej i depot. Og var det Bunjo, der sad ved siden af dem? Gianni Bunjo, den store favorit. Farvel med ham. Tak for i dag. Triller i depot. Ja, det er sket flere gange i VM-historien, at de store italienske favoritter har decideret, altså har skuffet uden egentlig forklaring. Saronni gjorde det engang, hvor jeg kan huske, at der stod folk buende i Østrig, og kunne slet ikke forstå, hvad der skete med deres store held. Pludselig kom trillende stille og roligt over modstregen hen til depotet, uden at sige farvel, men tak for i dag. Ja, det samme med Moser. En form for måske humørsyge, at de ikke synes, det passer dem ikke, den måde, det bliver kørt på, og de synes måske simpelthen ikke, at de har benene den dag. Uden anden forklaring. Men fordi til det sidste var Bunjo nævnt som en af de absolutte favoritter. Og Lozano, som jeg tror jagter Laurent Roux. Og til det kolumbianske flag i bilen på indersiden. Flot gestus. Og netop en af de biler, vi taler om. Gamle, uarrangerede amerikanske dollargrins. Men det er jo også virkelig at bade sig i publikum her. Et totalt begejstret, cykelsportsbegejstret publikum, som virkelig har store og også ofte helt urealistiske forventninger til de kolumbianske ryttere. Vi vil gerne se dem frem på scenen, og det er det ønsker, han opfylder lige nu. Man taler meget om rytternes puls. Jeg tør slet ikke tænke på radiokommentatorernes puls, hvis en kolumbianer skulle gå ind og lave noget. Og de har virkelig drøn på kameliedamen, når de taler. Det er kort lunde, de har i hvert fald. Der skal ikke meget til på Tour de France, før de er helt vildt begejstrede for selv den allermindste bevægelse eller forsøg fra en kolumbiansk rytter. Og man har oplevet i VM-sammenhæng, at selvom kolumbianerne har været sat med op til 10 minutter, når de så er kommet forbi, ja, så er de blevet talt over stregen eller videre med stor begejstring. Og er over modsat vejen her ved målet, at der er Michael Blautun nu omringet af masse fans og skriver autografer. Men han skal nok vende tilbage, ingen tvivl om det. Tidligere danske mester med det store talent.
Den enlige sydafrikanske deltager passerede netop målet. Fortsætter i sit eget tempo, nøjagtigt som Laurent Roux her. Men Laurent Roux altså mere end 3 minutter i front foran feltet, der til stadighed er på afmarkingskrænkes ind, og her er hans forfølger, Lozano fra Colombia. Og det er ren celebrering af ham, vi ser her. De er simpelthen ellevilde. Ja, han er 31 år. Han regnes for at være en komplet rytter, men det er der nu ikke mange colombianere, der er. I den forstand, vi ser det i komplet. Altså kunne køre både enkeltstart, flat terræn og bjerge. Det er netop deres svaghed, at de ikke kan det. De er og har altid i Tour de France kun brilleret på opkørslerne. De fleste af dem er også meget svage på nedkørslerne. I gengæld kan de være eksplosive på opkørslerne. Og Indurain fortsat med kølig trøje, overblik, helt bagerst i feltet. Til venstre for ham Cyril Robin, og med nummer 100 danskeren Le Danois. Lozano. Kulhydrater. Det er i hvert fald en meget lille flaske. Og det kolumbianske flag. Ja, det er næsten som et arrangeret billede. Hvad det måske også er. Nella salita del quinto giro la situazione attuale al comando sempre il francese 103 Laurent Roux, tra i primi e 40 il numero 3 il colombiano Alvaro Lozano e il gruppo principale segue con un ritardo di 4 primi e 4,5 minutter har han nu, Laurent Roux. Ja, her på stigningen, kolumbianerne, de kolumbianske tilskuere har taget opstilling i forventningen om at se de kendte kolumbianske eksplosioner på opkørslen. Ja, man siger jo, at de sætter gang i vindmøllerne, hvor det går var en fra Vindmølleland, der vandt. Nellisen fra Holland. De 3 danskere fortsat i gruppen i feltet. Bob Sørensen side om side med Brian Holm. De 2 garvede, men ingen tvivl om, at de vil få loyal støtte af den nye professionelle Claus Møller. Primero Laurent Roux, 103 de Francia, a 3 minutos 34. El colombiano
får Laurent Roux til feltet her. Men det bekymrer dem ikke synderligt. Der er 9,5 omgang igen. Lozano, der sidder i anden position. En lille, let fjer, man næsten fornemmer, at de kunne puste op over bakken. Og i hvert fald gerne ville. Men der var ikke så meget eksplosion over ham. Nej, det så lidt besværet ud, hans trøje. 3,40 har han. Og så begynder nye ryttere at komme i vanskeligheder. Spanieren Garmendia var en af dem, der hang. Men ro i et fortsat flot forløb. Ja, indtil videre ser det ud til, at han kommer ind i alvorlig krise med sit trøje selv, hvor det går ret stejlt op. Lozano. Meget mere besværet, Lozano. Han kører et pænt gear af en kolumbianer. Forholdsvis stort. Det er nok det, de mener med, at han er en komplet rytter. Ellers er den eneste kolumbianer, der ligner netop det begreb komplet rytter. Det må vel sige at være med 4, som desværre ikke kører med. Som har kørt gode enkeltstarter. Og som har stor erfaring efterhånden. Men kolumbianernes håb i det her løb, ja, de er først og fremmest stile mod Rincon. Rincon, der efter sigende er den eneste, der har kørt ruten igennem i fuld længde. Ja, det er jo et tegn på, at han, som Jesper Vore sagde, har noget i stængerne. Conductor del vehículo del Colegio de Comisarios, por favor, hacerse presente en la línea de meta. Conductor del vehículo del Colegio de Comisarios, por favor, hacerse presente en la línea de meta. Men det bliver spændende at se, om Rincon kan noget. Han kørte jo på lav plus i Spanien rundt. Men han var der hele tiden. Så han har brugt Vueltaen til træning uden tvivl. Tog over først efter Vueltaen. Fuldførte Vueltaen. Og nu er han altså på hjemmebane. Han er simpelthen født her i Duitama. Den by, hvor hele løbet finder sted. Og vi hørte jo også i Vueltaen Bjarne Riis fortælle, at Rincon er for opadgående formmæssigt. Selvom han kørte diskret, der er ikke noget til, at han gjorde det, kan man også sige, fordi Jalabert jo sad så flot på løbet, og de kører på samme hold, nemlig Onsemandskabet. Ja, han havde en virkelig god undskyldning for ikke at vise sig fremme. Ja, han har fået meget erfaring i at køre i europæiske løb og køre taktisk også. Vundet flere etapesejre i Tour de France. En, som vi husker, i Andorra, flot etapesejr, og i Spanien rundt en del gange. Ja, den dag 93
hvor Riis ikke havde det udpræget godt. Men vi kom tilbage. Men ellers har sammen Bjarne Riis sagt, det bliver formentlig en af italienerne. Men Rincon som en outsider, og så glem ikke Rolf Sørensen. Og heller ikke helt Indurain. Det er klart, det er hans største favorit. Men han er næsten så stor favorit, så vi hele tiden glemmer at nævne. Ja, det er ligesom dengang Fausto Coppi kørte. Han kørte på et niveau højt over de andre, så løbet om andenpladsen blev faktisk det egentlige løb. Og nu blev nummer 2 med Fausto Coppi, det var der engang en fransk rytter, der sagde i Paris-Roubaix, at det tog han som en sejr. Jeg tror, det er Britannias flag, vi så her. Ja, baskerne har også fundet herop. Vi har set det baskiske flag, som vi jo altid ser i Tour de France så meget. Alors, mesdames et messieurs, la situation au 80e kilomètre, toujours en tête le numéro 103, Laurent Roux, France. À 3 minutes 50 suit le numéro 3, Alvaro Lozano. Møller midt i, Sørensen stadig koldblodigt bagest. After 80 kilometers, still leads number 103, Laurent Roux, France. Her er han, Sørensen. 50 behind number 3, Alvaro Lozano, Colombia, and Og hans stænger, for at blive den terminologi, går så sandelig også godt som stempler. 40 km la situazione al comando del 103, Laurent Roux, Francia. A 3 primi e 50 il numero 3, Lozano. Jeg tror, der er ved at blive et hul, hvor Sørensen straks trådte frem, træder op og lukker det. Spitze 103, Laurent Roux, Frankreich mit einem Rückstand von 3 Minuten 50. Der Kolumbianer Nummer 3, Alvaro Lozano, das Feld mit einem Rückstand von 4 Minuten. Situación de carrera después de 80 kilómetros. Encabeza el ciclista número 103, Laurent Roux de Francia. En segundo lugar, el colombiano Álvaro Lozano con el número 3 a 3 minutos 50 segundos. Y el grupo se encuentra en este momento a 4 minutos de Laurent Roux. Ja, det kan jo også være, at vi har undervurderet Virenque. Det er i hvert fald en meget selvbevidst, meget optimistisk taktik at sende Roux ud på dette her udbrud, og altså dermed tvinge spanierne til at tage et ansvar, spanierne og italienerne. Men det er også en rytter, der sætter sig nogle mål og udtaler dem, eller udtrykker dem i store bogstaver, som han har gjort 2 år i træk nu med Tourmalet-etappen, og i New York vandt over alle 6 bjerge. Ja, netop i modsætning til Pantani, som vi talte om før, som måske kun har én eksplosion på en etape, som regel nok til, at han kan vinde en etape, hvis han placerer angrebet præcis, som han gjorde i Tour de France i år. Men Virenque, noget sejre, kan gå over flere toppe. Det går selvfølgelig på papiret, at den her rundstrækning måske er bedre for ham end for Pantani. Igen Laurent Roux. Laurent Roux, número 103 de Francia.
Et le voici, après son 5e tour, Laurent Roux op de tête. Laurent Roux ude på 7. omgang. Le 5 gange er han kørt alene over stregen. 37-241 km. Et les 88 km. Og den sidste forspring, han havde, ja, det var 4 minutter og 30 sekunder. À la moyenne générale de 37-969. Og nu skulle det være øget. And the 88.5 kilometers in a total time of 2 hours 19.51 and the general average speed of 37.969 kilometers. Il quinto giro in 28 primi 31, 88,5 km in 2 ore 19.51 alla media generale di 37.969. La quinta vuelta se ha hecho. Så vi siger lige ret. Det er 6. omgang, han har kørt ud på. Altså 6. af de 15 omgange. Velocidad promedia de 37.241 kilómetros por hora. Se han recorrido hasta el momento 88.5 kilómetros en 2 horas 19 minutos 51 segundos a una velocidad promedia para las 5 vueltas de 37.969 kilómetros por hora. Et voici que également le peloton se trouve sur la longue ligne droite de l'arrivée. Entre the main group is on the long line, arriving line now. Anche il gruppo principale ora sul lungo rettilineo d'arrivo. El grupo principal se acerca a la línea de meta. Og Sørensen op og tale lidt med mesteren. Går du med mig hjem som 2 år, tror du, han siger det? Som en fræk ritter. Ja, vi ved jo i hvert fald, at hvis han kan være med i slutspillet, helt fremme, helt i sidste gruppe, ja, så er han meget, meget stærk i en spurt. Der er ikke mange sprintere med i det her felt. Og her er en mand, der selv har kørt på colombiansk. Jesper Worre, danske sportsdirektør, fremme og tale taktisk med Rolf. Ja, det må være herligt at have en sportsdirektør, som har erfaring virkelig her i dette her terræn under disse specielle omstændigheder, som ved, hvordan man skal gribe det an, blød start, ikke forsere for meget, og hjælpe rytterne over de kriser, der er opstået undervejs i denne her tilvændingsproces. Men alt andet lige må man så også undre sig over, at han ikke har sørget for, at der var simpelthen en læge med. Det siger han også selv. Ja, han siger selv, han bruger ordet, det er vanvittigt. Så det har han lovet at gøre, hvad han kan for at rette op på det til næste gang. Men netop her. Lozano 53 efter. Og har altså kun en stakkefrist foran feltet. Ja, han ser godt ud, Sørensen. Frisk. Strutter og selvtillid. Tager det roligt. Han er helt... der er ingen panik. Han er ikke forstyrret af noget af det, der sker. Der sker selvfølgelig heller ikke så meget, men han kan meget, meget klart overskue situationen. Danskerne er godt placeret i feltet med Holm siddende fremme fortsat. Møller diskret midt i, og Rolf Sørensen tilbage. Ser helt rigtigt ud. Og så vi jo foran i feltet
næsten halvdelen af det spanske hold. Nøjagtigt som i Tour de France og andre storløb, hvor Indurain driver sit hold til at køre tempoet. Det tempo, som passer ham. García, Serrano, Alonso y Fernández, números 89, 93, 92 y 86, pasó con una diferencia de 4 minutos 6 segundos. Cierran el lote los ciclistas número 77, Sorensen de Dinamarca. Omkring 90 kilometer tilbagelagt af de alt 265,5. Og ny defekt, og på ny hos en fransk rytter. Og så ser vi Chandri, der jo kører for første gang for England, har skiftet nationalitet, skiftet statsborgerskab, da han ikke kunne komme med på det italienske landshold. Har søgt det flere gange, og ærger sig flere gange, men nu hænger han altså alvorligt efter og ligner en, der er på vej depot. Og det er de engelske farver. Og her ser vi det hele taget ren resignation. Her er Chandri. Ja, det vil vi se omgang efter omgang. Udskillingen. Og ikke helt små navne. Vi har set Bunjo. Exit Maximilian. En rytter, som bor i samme område som Rolf Sørensen, har trænet med mange år, sammen med en anden af klassikerrytterne, nemlig Ballerini. Laurent Roux. Men med den store vilje og de 4,5 minutter. Sempre al comando il numero 103, il francese Laurent Roux, con un vantaggio sul gruppo di oltre 4 minuti. Og belgierne, der ellers ikke har meget at give af, må se Van Vodercourt køre i pit. Ja, det er små navne. Det virker som om, det er nogen, der ligesom har været til rådighed, som har vildet, og ikke så meget dem, som Max har vildt her med. Og hvad rank igen i cykelskift. Pasó a una diferencia de 6 minutos 6 segundos. Posteriormente, con el número 37 de Bélgica, Kurt van de Woer pasó a 7 minutos 18 segundos. Og det gik altså stærkt. Ja, det er simpelthen, der så vi typisk måden, som de signalerer, rytterne signalerer til bilerne på. De slår lige kort på dem, og så reagerer de. Og igen er det, der er dengang Robin, der er nede og samler ham op. Og jeg tror, han simpelthen bruger en taktik med indimellem at skifte, når han kører op af bjerget. Skift cykel, og så tager han tungere, når han kører ned. Det er set før i hvert fald. Ries har brugt det. Ja. Den anden belgier kører ind. Gert Verheyen.
Forleden dag var vi ude på det belgiske hotel, og den store Merckx var fuldstændig afslappet og rolig og uden illusioner. Han ser sikkert ude nu. Det tror jeg også. Han har ikke noget at gøre her, sådan set. Der er ingen særlige ting, han kan råde dem til, for de kan ingenting. Abandona el ciclista número 39 de Bélgica, Gerd Verheyen. Abandona el número 39 de Bélgica, Gerd Verheyen. Og at Belgien overhovedet kom herover, det var jo faktisk, det var jo Merckx' skyld. Han sagde, vi kan ikke som stor cykelnation tillade os at blive væk fra VM. Men det må være mærkeligt at se afbud fra en mand som Brunel. En ellers jo en rytter, der viste stor styrke i bjergene så sent som i Vueltaen. Musev, det kan man bedre forstå. Og Musev har jo ofte vist en vis arrogant holdning over for de løb, han ikke brød sig om. Han sagde meget tydeligt, at han ikke ville. Så det har været Merckx' situation. Han har skulle så finde sammenstrikke et hold af reserver, stort set. Og som han selv sagde, i ovenikøbet i mit jubilæumsår, mit 10. år som manager for Belgien. Og vi så en anden stor rytter og 5-dobbelt Tour de France-vinder, Indurain, stod frem i feltet. Formentlig for at instruere, vi har lige set ham i samtale med sportsdirektøren. Begynder at gå lidt langsommere rundt de pedaler. Il colombiano numero 3 già da parecchi chilometri in fuga, Alvaro Lozano, e il gruppo principale a 4 primi e 30. Colombianere fremme. De har Lozano liggende på mellemhånd fortsat. Men straks italiensk reaktion. Men nu rykkes der virkelig igennem på stigningen. Seks mand har revet sig løst. 7. Eller er det felt, der kommer op? Og vi ser colombianerne, de er meget agtpågivende. De vil ikke have, at der er nogen, der kommer væk, uden at de repræsenterer udbruddet. Og det var jo næsten en mængde repræsentation, det her. Det var det. 4-5 mand. Igen en ganske lille ryg og et stort hul. Og her er en mand, der også kan lave det ryg, nemlig Pantani. Indurain, Bouchard med langhår, nummer 96. Ja, så tager vi det lidt med ro. Der var tydeligt de sænger der. Så er der en ny colombianer, der kører. Spansk front med Fernandes. Og baglandsherrerne ved Rolf Sørensen, og lige her har vi med gul hjelm
Claus Møller. Escartin. Og så tror jeg, han er ved at blive hentet. Lozano, der optog jagten på Laurent Roux. Og det er alt ikke, at den ene kolumbianer dæmpede den anden forrest i feltet. Number 3, Lozano, the main group. At about 50 meters, in a few seconds, he will be picked up. Flot, klassisk billede med bjergene i baggrunden. Andesbjergene. Lozano, Chatermine. Breakaway for number 3, Lozano, Colombia. Og situationen er altså Laurent Roux alene i spidsen med mere end 4 minutter. Og her feltet, hvor vi har Rolf Sørensen, Brian Holm og Claus Møller. Michael Blautun er udgået, blev involveret i et styrt på første omgang, fik defekt på sin cykel og skulle køre alene op. Det kostede for meget for ham, da han samtidig har en betændelse i en sene i det højre knæ, og han valgte at forlade løbet. Spanierne har sat sig helt frem. Rolf Sørensen, side om side med Brian Holm. Alle tre danskere samlet. Rådsmøde. Pasaron por línea de meta completando la quinta vuelta. Chris Lily White, número 42 de Gran Bretaña, y Daisuke Imanaka, número 54 de Japón. Men det må jo egentlig være en enkelt opskrift for danskernes vedkommende. Der er ikke absolut ikke råd til eller grund til at lave nogen som helst offensive anstalter. Det er bare at observere udviklingen, og selvfølgelig for Rolf Sørensen, og forsøge også at have sine 2 holdkammerater med fremme så længe som muligt i det, der sker. Ja, der kender vi jo den store styrke, store kraft hos Brian Holm, men så sandelig også Claus Møllers lethed ved at køre over bjergene. Ja, det er virkelig et gennembrud, han har haft. Det er meget tydeligt, at han har evnen til at være stærk på selv de værste stigninger. Han viste det på Vueltaen, som jo er et vanskeligt løb, fordi det strækker sig over 3 uger, ligesom Tour de France, at han havde en stor holdbarhed. Ja, spanierne får båden til at gynge foran. Hollænderne hænger. Her er 3 mand, der kørte i pit for sidste omgang. Nu hænger der 3 mere. Og også kolumbianeren Camargo som nummer 2. Og så betaler Lozano en pris for sit udbrud.
Ja, det er virkelig hårdt at sidde med nu. Colombianerne falder faktisk en del tilbage. Camargo prøver at komme op og få kontakt med hollænderen lige foran sig. Og endnu en belgier i vanskeligheder. Verbeken. Og også Brian Holm hænger. Måske finder han ind i et samarbejde i tråd med Verbeken. Og der kommer op igen. Fra ellers side godt med fremme hele tiden, Brian Holm, men han er en tung rytter i forhold til ruten. Laurent Madois, som havde defekt, måtte køre op alene på et tidspunkt. Også i vanskeligheder. Til gengæld kommer Verbeken tilbage. Hvordan er Holm med? Det har han. Brian Holm sidder på. Madois er væk. Men der er også virkelig meget at lære. Der kommer han. Der er meget at lære af Daniel Lissens fremragende disponering af sine kræfter i går. At hvis man bare finder, altså tror på, at man kan komme over i sit eget tempo, og så indhente det tabte, forsøge at indhente det tabte på nedkørslen. Det er en opskrift, som kunne virke jo helt oplagt for Rolf Sørensen i slutspillet, men måske også for Brian Holm her i en vanskelig situation. Spanierne har som et andet Banesto-spand sat sig op og pisker tempoet i vejret, og det er det, der giver vanskelighederne bagude. Det er som om de nu siger, at det kan være nok med Laurent Rousse kørsel alene fremme. Ja, der er ingen tvivl om, at den acceleration, den forcering, der bliver foretaget her, at den koster bagude. Alonso var det fremme, og her er det Rincon. Sørensen på hjul hos Claus Møller. Og Møller har det dejlige, lette, ubesværet over sit tråd, trods sin lange krop. Spanierne har hele tiden Garcia, Alonso, Serrano fremme. Men de er åbenbart heller ikke helt enige om trådet. Ja, det var en striks ordre derfra. Ja. Den ene spanier til den anden. Claus Møller var kørt lidt længere frem. Og han ligger her ved Rolf Sørensen. Jeg kan i hvert fald sige, at det er en god idé, han har taget kasket på, Rolf Sørensen. Ja, når solen er fremme, som den er nu, så brænder den, så nær vi ved ekvator, som vi er. Man kan blive snydt lidt af det, fordi det er ikke
særlig varmt her i højden, men solen brænder altså simpelthen. Ja, da vi fra den danske koloni kom hjem efter den første enkeltstart, var de ved hotellet ved at ringe efter brandvæsenet simpelthen. Ha terminato la discesa il 103 Loro e si trova nuovamente sul lungo rettilineo verso l'arrivo. Laurent Roux ha finalizado el descenso y se encuentra ya sobre la línea recta. La diferencia del grupo a concluir el ascenso. Igen nedkørsel til Duitama. 3 minutos 18 segundos. Snart tilbagelagt de første 6 omgange. Og vi skal til at gøre os klar til en pause i transmissionen. Vi vil være væk herfra, indtil klokken igen er 20:40. Men så er vi tilbage med hele den store finale, der hvor løbet formentlig afgøres. Men foreløbig altså konstaterer vi, at franskmanden Laurent Roux ligger helt fremme. Han har lidt mere end 4 minutter til feltet. Et felt, der omfatter Rolf Sørensen, Claus Møller og en Brian Holm, der hænger lige en anelse efter, men nok er på vej op igen her på nedkørslen, men en Michael Blautun, der har måttet forlade løbet. Vi vil forlade dem for de næste par timer, men er altså tilbage klokken 20:40. At what's left of the chasing group on this, the 12th lap of the 15 laps of the World Pro Championship, Duitama in Colombia. They're down at the bottom of the track at the moment, going up towards that agonizing climb. Here, Veronka's beginning to realize he's got to do something about pulling back Konishev and the Colombian rider in the lead, Okoye, whose gap is opening up all the time, and they're playing still. The policeman, Jimenez, number 87, has done nothing to drive this one along. They're hoping, I suppose, that at some point that break may come back of its own volition and perhaps make the Italians do a bit of chasing. But they're jumping around all over the place. There's no concerted attempt at the moment to work over and try and control this one. Every man for himself, ever since we came off that drop on the 11th lap with the riders skidding all over the place. The two Swiss riders here, I think, are going to be a bit of a headache as far as the rest of the riders are concerned, but they missed the break when Konishev went away. Another look back over his shoulders. I think as Vargas decides to try and do something about it. Puccini there, number 33, tremendously great climber, champion of Switzerland. Still in with a shout. I mean, there's a lot of really good, talented riders still here, but the blue shirts of the Italians are still trying to work, I think, as a team for the benefit of Pantani, who had that moment, a heart-stopping moment. I'm sure it was him who drifted off on that descent. Not the second one we saw, but the first one. And so there we saw Pelliccioli, who's also an extremely good climber, just on the wheel of Pantani. And Indrain's realised he's got to drive this one himself, so he's just come to the conclusion that he's got to do something about pulling back that brake, because Konishev at the moment is drawing away. Still some way to go from the finish, but at long last we're seeing the big man himself going on the front. Escartin from Spain is just about 2 or 3 back from him. And I think one of the Spanish riders also came to a bit of a halt on the descent in the skidding that went on. And that might well have been Alano, but we'll have to wait and see if he gets back at all. Pantani now thrown away his hat, and he's got, I think Calage is also there with him as well, so the Italians have still got plenty of strength here, and that's the little twosome at the front. You can see it up on your screen then, how they managed to get away from these two. I was talking away from the main field. They were just 56 seconds clear as they came through at the end of the 11th lap. Gingerly does it. Oh,
of the Colombian came inwards and onto the white lines. That's the worst part of a road course. If you're watching this event and don't know much about cycle racing, if you do take up bike racing, the thing you've got to watch out for when it rains are the white lines that have been painted. And the Colombian actually cut inside on the corner and rode over the white lines. They're very, very slippy indeed. They seem to, with a drop of rain on top, turn into something of a skating rink. And the Colombian decided to cut inside that one, which I thought was a bit of a dangerous thing to do. But at least he stayed upright, albeit going around like he was riding around a threepenny bit. Well, it's the old-fashioned, I suppose you'd say a 50p piece now. Well, 15 riders now. The check out before it was 13, so they are beginning to gather up some more assistance bit by bit, and they're also closing the gap. The gap is now down to 17 seconds, so the moment when Konyshev thought he got this one stitched, it looks like it's coming to a bit of an end now. The Russian rider who took that silver medal under somewhat similar conditions in Chambéry, who's had a pretty flat time in the last couple of seasons, not been echoing the talent we thought he would do in the past. Now with the Colombian rider beginning to be pulled back in again. They'll catch him before long, I think. So for Israel Antonio Ochoa Plazas, he's about to be caught then. He had 3 successes last year. He won a couple of stages, in fact, in the Tour of Mexico and a stage in the Tour of Colombia. It's a little fellow in white who was sent in there really to look after the interests of Rincon, who was originally in this group here, and they all started to skate all over the place. He's wearing number 1 on his back, so if you can spot that one better on your TV sets at home, then at least you know that Rincon's made it after that very, very dangerous descent indeed. Varong's looking good on the left-hand side, the Frenchman. He had a disappointing Tour of Spain, but like a number of riders who lasted out the Tour of Spain, I think it probably didn't do any harm riding there rather than rushing off to altitude. At one time he said he wouldn't ride the World Championships, but he's going quite well now. And looking at the back here, I think a very courageous performance too from Pascal Hervé, the only other Frenchman left here. They are just extreme right-hand side. There's Rincon, number 1, so he's still with it at the moment. The other Colombian rider in there too is Gonzalez, number 10. There is Pascal Hervé, number 95. Turned pro at the age of about 31 or so when he turned pro last year, and he's ridden very strongly indeed. He's been good support. He's been riding up alongside Varong, but now I think he's going to have some great difficulty staying with this one as the hammer really is going down. Pantani's moving to the front. Pantani, look at this lovely style that he's got. He's just drifting up, he's looking back over his shoulder, and they've got to try and close this one down. This could be dangerous. Jimenez for the Spanish team looks back to see where Indurain's gone. I think that's Gianetti coming up from behind us. Pantani is away. Sorry about the colours of the pictures, by the way. It looks a bit like something from space fiction here with the colours of the screen. I don't know what your set's like back at home, but mine has gone all blue. And Pantani in the blue of Italy. This gifted climber. A couple of years ago, burst upon the scene in the Tour of Italy when he won 2 stages and leapt up the GC, surprised everybody, but he's been 3rd, 2nd and 1st in the Amateur Tour of Italy, where the mountain suited this specialist climber. His idol has been Claudio Chiappucci over the years, was always prepared to have a go, and off he goes then, Pantani doing just that, and so the Colombian climber specialist Ochoa has now gone across to jump onto his wheel. Pantani, who rode in the Tour of Spain right the way until we got into the Pyrenees, and on the, what was it, the Saturday before we set off down towards Colombia, set off down towards Madrid, he stayed with the race right almost until the very end. Then he rushed off to fly out with the Italian team to Colombia. Now Konyshev in the purpley colours there is about to be pulled in by that group of riders. And I think, in fact, the Swiss have still got 3 there. I saw Puccini, I've seen Richard, I think Gianetti is also there. So the Swiss
despite the fact they only started with 4, look like they've still got 3 in there. It's a very good performance. And Pantani looking back to see what sort of damage he's doing. He can't see much for the motorcycles, and he's outdistanced the Colombian. Indurain leading that pack up, concentrating hard. He doesn't want to tow too many of the top men up with him, but he has to keep Pantani within a reasonable distance, knowing he should be able to catch Pantani on the descent. And the last man at the moment, playing tail end, Charlie, is Olivier Rincon himself. And still a man who could produce a ride if just... Oh, and Konyshev is going off the back. That attempt to go away has caused him to now struggle. Fernandez Skartin just at the back there. And on his wheel, Olivier Rincon, the Colombian rider. Not quite sure the tactics here then for Jimenez of Spain. Jimenez is going to try and close that gap down on Pantani. And when he gets there, I think he'll just sit and do nothing. Oh, this is great stuff. Pantani is in his element. When it goes up, he goes away. It's a gift that people of his stature have, to be able to climb and climb and climb again when everybody else is struggling for breath. It hurts, by the way. He isn't doing this just like you nip down to the shops on your bike to do a bit of shopping or go out in the club room with your mates. It does hurt. And the Swiss are in profusion. There's still 3 of them there. There's got to be Puttini, Giannetti and Richard. And Indurain hasn't caught up with that group either. Pantani might have company any minute now, and there's some good riders coming up to him. That can really help him on the descent. If it wasn't for the rain, it wasn't for the Spanish shouts round about, you'd think you were almost on part of the Tour de France when the massive crowds turn out. And this World Championship has attracted a tremendous audience. And forget your usual standard idea that a Mexican is a man with a revolver on his hip, a guitar, a moustache and a funny hat. These people have been great. They've been enjoyed having the world's best riders here, and now they're seeing an enormous battle going on here because the Swiss rider, looking at the back here, number 33, yep, that is Puttini, Felice Puttini. And the other one I think is Richard, but here Indurain is having to work very, very hard indeed. He's recognised the danger. He's got to now do what he can to sort out the rest of the opponents who want to take that gold medal, which he thinks is his. And right on his wheel is Pascal Richard of Switzerland. Also then following up just behind him, Mauro Giannetti. 3 of the Swiss riders there. They started 4 men, they've still got 3 men there. And now drifting off after trying to close that gap down. We've just seen Jimenez being shot out as Indurain claws his way up to Pantani. The difficulty now for Indurain as he's lost his protective shield of Spaniards who are still desperately trying to close that gap down. They're Skartin at the back here, catching up then with Ochoa, number 7. And up in front, Rincon, number 1 for Colombia. And looks like Abba Milano there as well. They may well get back if this group do not try to attack Indurain, and I think somehow this is the 12th of the laps, and there's still, when they finish this one, they've still got 3 laps to go, and there's 17.7 kilometres per lap. So that's about 50 kilometres over 30 miles, and Jimenez has recovered. He's gone up to his captain, and they'll try and put the cork back on the bottle. These are the sort of tactics I would expecting with like 1 lap to go, and here we've got it on the 12th lap.
and we still have got 3 more laps left. At se som sidste omgang nogle styrt, som kan ændre situationen. Capuzzi har mistet sin chance ved at styrte simpelthen. Og nu kommer Rincon og Lano op til gruppen med Indurain. Op til frontgruppen med Pantani,